Wulf mødte ham første gang, da han og Dolph skulle lanceres i underholdningsbranchen. Der var Torben Asmussen. Velkommen til, Michael. Torben Asmussen var impresarioen, der skulle gøre dem til stjerner. Dolph, var lige nede en gang. Jeg var lige oppe! Ja, men skal vi ikke bare lave succesfodtoget? Nu er I kommet jo. Succesfodtoget? Lad os lave succesfodtoget. Shoot the locomotion. Det her, det bliver fantastisk. Torben, hvad laver du? Det er mig, der er Torben Asmussen. Jo, den er god nok. Ja, mand, der hele tiden får idéer. Jeg har fra barnsben fået at vide, var du ikke lige lidt hurtig i replikken der? Jo, det var jeg måske nok, og det vil jeg ved blive at være til mit dødsleje. Sådan har jeg altid sagt, det har været mottoet. Vær sjov fra du vågner, vær sjov til du dør, så er der intet, der gør dig mør. Ja, så kunne han være der. Der var han. Du kunne lige lade lidt godter til drengene. Værsgo, så er der sushi, champagne. Men der kan ikke gøre det, som vi siger. Og så, drenge, så får jeg retterne. Tom, kender du nu fejlbarlige entertainer Helmut Lotti? Ja, jeg kender ham med PFR'et, men altså ikke noget særligt. Til gengæld kender jeg cartoons. Altså, jeg var manager for dem lige på den tid, lige før de fik en ny manager og slog igennem. Det var fantastisk. Jamen altså, jeg var en del af den store showmaskine. Everybody do the song, do-day, everybody do the song. I'm Spots, I'm Tuny, I'm Spots, Spots, I'm the little world recognized. Manden med lakridskonfekthatten, den hat, den lavede jeg. Kan I huske ordet tuntastisk? Det var også min opfindelse. Sådan er det. Hjernen kører på mig hele tiden. Så siger jeg flaps in nightase. Så kan vi bruge det over til et eller andet, ikke også? Jeg går ind og leger med dansk ord kontra de engelske. Jeg siger Nikes in a Cholikais, eller Romo Hipsteis. Ikke lege Flomikais, kunne vi også finde på at sige til nogen, som ligesom mangler et eller andet at slå igennem med. Fortæl mig, det er meningen, du skal gøre os til popstjerner. Ved I hvad? Nu trækker jeg en idé ud af næsen. Det er tit, jeg gør det. Når jeg ser nogen helt unge, får inspirationen over mig, så trækker jeg en idé ud af næsen. Det gør jeg så her. Hvad er det, jeg ser med her? Det er idéen om at gøre jer to til stjerner. Hvad siger I til det? På trods af Torbens store engagement, endte Dolph og Wulfs karriere på en af Langelandsfestivalens mindre scener. Der var I! Er I derude? Kan nogen se så mange glade mennesker? Nu kan vi ikke vente længere. Præsentere vores stjerner, vores to smukke stjerner. Her kommer de. Too bad, too soon, for real! Skal vi tage vel imod dem med give dem en stor hånd? Hej så. Velkommen til vores show. Så går du i gang, Dolph. Jeg vil synge en sang om en gammel ungdomsforelskelse. Apartheidstyret.